husk, det er naturligvis tilladt at kysse og kæle, men det er forbudt at have samleje. Det håber jeg, du er indforstået med. Jamen helt sikkert. Måske jeg slet ikke præsentere mig selv. Jeg hedder Stoltze Jakob Stoltze. Hallo? Lad os udbringe et trefoldigt leve for min elskede og min kommende mand. Gud, er I bøsser? Du er så sød. Du er da også sød. Du er ikke meget lækker, den der Karoline-pigen der. Der skulle være dog sving, hvis man ikke lige kunne tage dolken med en pilot og på farten med. Fyrer du rollen, Kat? Vil du ind? Jeg har lige været bad. Paparazzi! Hej! Hej! Jeg har også en, der er svært for at købe sunker og mandler, hva'? Hej! Hej. Hold op! Jeg elsker dig. Jeg er længe siden efter dig. Jeg er gravid. Skal vi have et barn? Jeg vil gerne have det barn. Du vil have, og du vil have. Det er sandt. Har du været sammen med Karoline? Karoline? Men var han ikke? Og hvad vil jeg? Han må da også være fuldstændig ud, den lille sørmands. Har du været en artig dreng? Skal du se, hvad julemanden har til dig? Nej. Vi ses juleaften. Hej, tøser.